Hej og hjertelig velkommen til afsnit nummer 71 i denne sommervarme. Vi er ved at være til vejs ende. Det her det bliver sidste afsnit i den her sæson, 23-24 sæsonen. Og vi spiller har tre kampe tilbage. Jeg har lige spillet to kampe siden sidst, hvor vi vandt 4-0 over Brøndby og 3-1 over FC København. Og nu er vi simpelthen klar til de sidste tre kampe, inden forhåbentlig vi vinder mesterskabet. Vi skal bruge, jeg tror en sejr kan næsten gøre det. Hvis alt går i vores retning, så en sejr det er nok til, at vi bliver danske mestre. Og kommer direkte i Champions League gruppespil i næste sæson. Og det bliver rigtig spændende at se, hvordan det kommer til at gå i Champions League. Vi har rigtig mange spillere, der er eftertragtet af nogle større klubber. Jeg er også meget spændt på at se, hvad meget... Eller om vi kan holde på alle de her spillere, og hvad der kommer sådan til at ske i klubben fremadrettet. Altså vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 spillere, der er eftertragtet af andre klubber lige nu. Så det kan godt kunne blive svært at holde på vores trup. Der kommer nok en del udskiftninger til næste sæson, men det må vi tage i næste afsnit, når vi har gennemført vores transfers. Målet, Vanadia, stod rigtig godt. En mand, der spiller sindssygt lækkert. 9 kampe, 5 mål er gået imod. Han har holdt bolden rent 5 gange. Så det var næsten, det var 50%. Godt. Pelikær, Drisevic, Stankovic og på venstre kant, eller bak, Andino. Så har vi dybdelæggende midtbanespiller, det bliver Eiting. Inde på en central midtbanespiller, eller midtbane, Farinha og Mikkel Jørgensen. Højre kant, det bliver Tobias Beck. Venstre kant, det bliver Quentin Bastgaard. Og helt op foran, der bliver det Gyly, som har spillet sindssygt godt i den her sæson. Scoret 21 mål i alle hans kampe. I ligaen, der har han scoret 16 i 23 kampe. Det er ganske, ganske fornuftigt. Og der er også en grund til, at en klub som Saint Etienne er ude efter ham. Det kan man sådan set godt forstå. Så vi må se, om han kan holde form ved lige her de sidste tre kampe. Og så må vi se, om vi kan holde på ham efter sæsonen. Det kan godt kunne blive svært i hvert fald. Men så må vi bare forbedre truppen. Der er ikke så meget andet at gøre. Altså forhåbentlig få en masse gode penge ind for de spillere, vi nu sælger. Hvis vi sælger dem. Jeg vil selvfølgelig prøve, som jeg kan holde på den trup, jeg har, så meget som muligt. Men vi må se, hvad der sker. Der kan ske rigtig, rigtig meget. Det har jeg efterhånden lært. Et af de interesserede, og andet er, om de vil byde, og hvor meget de vil byde, om det overhovedet er nok, og så videre. Så vi håber på det bedste, at vi beholder så mange af dem, som overhovedet muligt. Så er vi ved at være klar. Der er godt nok en del af vores forspillere, som skrænder lidt lige nu. De er ved at være brugt for energi. Det her det bliver også den tredje kamp på en uge eller sådan noget. Så det er ved at trække tænder ud for mine spillere lige nu. Men vi tager også lige Smidtland. Ikke mindst. Se om vi kan få en sejr mere. Jeg tror, hvis vi vinder den her, og Nordsjælland de taber, så har vi vundet. Så er vi sikre på at vinde i hvert fald. Quentin Bastgaard er skadet. Han får en lille skade. Vi sætter Gudmundsson ind, sætter mig på højre, og Tobias Beck på venstre. Prøv at se, om det ikke er en god idé. Godt. Så er det godt op at presse. Svetsinko. Spiller ud mod Kjær, som opfanger der. Farinha. Gudmundsson. Spiller frem. Mod Gyly. Tobias Beck. Sådan, mand. 1-0. Vigtigt. Vigtigt, vigtigt. Nu fører vi med 9 point, og der er 3 kampe. Eller... Nordsjælland har 3 kampe tilbage.
Altså, det kan godt blive den her kamp, hvis alt det falder ud til vores fordele. Tobias Beck, Gyly, Beck samler op igen. Overlægger. Lige over overlæggeren. Udmærket. Udmærket spillet. Lebusa. Onyenka. Top. Det er godt reddet, Vanadia. Drisovic kommer ikke til ham. Stankovic får en hætte væk. Godt nok. Halløj. Det er okay. Det var en fin kamp. Jeg kan jo vist kun være tilfreds med det her. Meget tilfreds. Det er fint. Farinha. Eiting. Kjær. Farinha igen. Jeg har to midtbanemænd, der har fået gul kort. Det kan godt være, de skal ud. Skiftes ud nu her lige med. Kommer det her. Vi venter lidt. Venter lidt nu. Andino. Bæk. Mister den. Tosca. Kær. Kom nu. Få nu taklet. Søren Gudmundsson. Kær. Eiting. Tilbage til Kær. Farinha. Det er skidt. Reif. Torp. Kan du presse ham, altså. Der er Skop Rix. Karev samler op. Det kan ind over. Simsi er for scoret. Også en rigtig god spiller i Smiljøen har jeg ham. Vi tager Gyly ud. Og sætter Tominello ind. Og Eiting. Ned på den defensive. Det gør vi ikke. Vi har ikke rigtig nogen udskiftninger her. Mikora kom ind. I stedet for Ibrahim Drisevic. Vi skal vinde den her kamp. Der er for langt mere. Torp. Ligger den indover. Men er de her kommet helt forkert ud af den der? Det er godt, vi har lidt forspring i ligaen. Nu satser vi. Fuld offensiv. Indervoldsen. Tosca. Kom nu. Eiting. Sådan. Mikkel Jørgensen. Spiller han videre ud til. Blev ikke til noget. Farina samler op. Bæk. Skvatter med det hele. Kom nu da. Barrett. Det er en anden over til Dalsk og Brix. Nej. Nu kollapser det fuldstændigt, det her. Det er skidt der. Nu kommer Midtjylland. Midtjylland begynder at blande sig på toppen nu også. OB er også med. Det bliver nok tættere, end jeg lige har regnet med det her. Nå. Et nederlag til FC Midtjylland. Det kan jeg næsten ikke engang få mig selv til at sige. Det her. Det var ikke lige det, jeg planlagt. Øv. Vi har en ny vigtig kamp mod OB. Den skal vindes. Men mindre, lad os lige håbe på, at Nordsjælland får et nederlag her. Jeg tror, de skal spille lige her om lidt. Håber på, at de får et nederlag, så vi stadig har chancen for at vinde. Vi skal med AB uafgjort måske. AB skal ikke have for meget tur i den. Brøndby slår SK.
Det er fint nok. Det er jo lige meget. Nordsjælland slår de 3 point fra. Med hvad? 2 kampe igen. Hvad har vi i forskel? Målscore meget bedre. Det vil sige... Altså, vi sikrer vores anden plads lige nu. Så en sejr over OB kunne faktisk godt være nok. Og så er det målscoren, der gør forskellen. Nå, vi får se lige om lidt. Jeg vender tilbage med OB-kampen om et øjeblik. Så skal vi have sat hold til kampen mod OB. Vi har desværre Tobias Beck, der er blevet skadet. Det er ikke så godt. Så vi sætter Albert Gudmundsson ind. Farinha har karantæne. Sætter vi Marcus Solbakken ind i stedet for. Så har vi Jan Stankovic. Hvor jeg ud med Kora kommer ind i stedet for. Spørgsmålet er på Skart. Ah, han blev inde. Så skal vi have Stankovic væk. Vi skal have Kemp Thorsen. Han kommer ind i stedet for Solbakken. Ah. Eller hvad? Altså, vi skal have Solbakken med. Sådan der. Sådan, det ser fornuftigt ud. Og spiller den taktik, vi plejer. Der er ikke nogen grund til at lave om i noget endnu. I hvert fald. Det... Nu skal vi bare have sejr over OB. Det er sindssygt vigtigt. Ej, det er faktisk så irriterende, at jeg blev nummer 2. Orker jeg næsten ikke. Det vil være stor skuffelse, når vi kom på direkte Champions League gruppespil ved at vinde ligaen. Og vi er så tæt på at vinde ligaen. Den skal bare køres hjem nu. Det kan simpelthen ikke passe andet. Vi ser os videre af det. Vi skal have den her liga kørt hjem. Kom så, drenge. Det er fint. Godt, kom så. Andino. Kær. Ligger ind til Gudmundsson. Kom nu. Eiting. For langt mere. Mekora. Boskar samler op. Solbakken. Til Boskar. Skyder. Altså ved siden af det. Du er ikke... Vi skal have den tættere på målet, det er skidt. Kære min kæreste, Eiting, tilbage til Kære. Det skal du bare frem. Frem med den. Spiller op på tværs med Kora, samler op. Med Helen... Gylly, han skulle score på den der. Gudmundsson. Ligger den indover. Frispark til OB. Kusk med indlægget. Andino skyder den væk. Skal samles op af Gyly. Det bliver det der. Så er det bare afsted. Afsted, afsted. Du har folk med dig. Du har folk med dig. Gudmundsson helt lavere. Det er flot set. Skal den indover. Det kommer der. Solbakken var tæt på. Gudmundsson lægger den indover. Kommer der. Ikke nogen derovre. Bakker. Få. Kom nu, få den væk. Abelgaard. Det er ved at være lidt for spændende, det her. Kun gået 10 minutter. Kom så. For langt mere. 3 point mellem mig og Snorsland. Jeg ved ikke, om det er nok, at vi er på ingen med dem. Eller om det er indbyttes. Det ved jeg ikke. Det må vi finde ud af. Dresevic. Eiting. Dresevic. Kom så.
Mikkel Jørgensen. Spiller han over mod Boris Karl. Kom så, frem med den, frem med den, frem med den. Gudmundsson. Samle op igen. Smid den væk. Jamen altså. Helt ærligt. Indkast, kære Eiting. Mikkel Jørgensen ligger den ind over. Boris Karl. Sådan der. Godt spillet, mand. Kasper Kusk. Pokker. 1-1. Vi kan bare ikke holde 0 lige nu. De scorer simpelthen for meget mod os. Vi fører stadig med 3 point. Kom så. Vi kan stadig vinde det her. Vi kan stadig vinde. Kom så. Eiting. Kære. Kusk. Lægger den over. Det er simpelthen skidt der. Det er rigtig, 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 rigtig skidt. Ej, nej, nej, nej. Nu fører vi kun med 2 point. Det kan ikke passe, det her. Hvad sker der? Det har fungeret så godt indtil videre. Bare skar. Mikkel Jørgensen. Jeg tror, vi skal være tilfreds med, at Nordsjælland ikke har på... At jeg tror, at de står udgjort deres kamp endnu. Sådan der, Gylly. 2-2. Stadig ikke foran med 3 point. Gudmundsson. Ligger den ind over. Nej. Vi går lidt mere defensivt. Koncentration. Det er for sent. Det er for sent. Det er skidt der. Det er rigtig, rigtig skidt. Det er rigtig, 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 rigtig skidt. Mikkel Jørgensen er småskadet. Kan Thorsen ind. Ja, vi fortsætter. Kom så. Vi skal jo bare det mål. Vi skal jo have udgjort. Det skal vi. Vi skal have noget udgjort. Som minimum. Kære. Gudmundsson. Eiting. Gudmundsson. Kom ind over der. Tag Gylly ud. Jeg synes ikke, han gør det godt nok derinde. Viks Jensen i stedet for Pascal. Nej. Nej, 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 nej. Det er straffe. Ja, selvfølgelig. Det hele knækker fuldstændig nu. Hvor er det irriterende, det her. Nu står vi i A-point. Det blev den sidste kamp i den sidste runde, der kommer til at afgøre det her. 62 mod 62. Vi skal møde Brøndby i sidste kamp. Ej, nej, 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 nej. Det blev forfærdeligt, det her. Endelig vinder det forfærdeligt. Tomanello skadet. Mikkel Jørgensen skadet. Ej, det går så skidt lige nu, mand. Nå. Lad os se at få det overstået sidste kamp i sæsonen. Det bliver Brøndby.
Vi skal vinde for at vinde mesterskab. Ellers så skal Nordsjælland gøre tilsvarende. Altså hvis vi taber, skal de også tabe. Så der er spænding til det sidste. Vi må se, hvordan det ender. Stille og roligt. Så gælder det sidste kamp mod Brøndby. En kamp, vi skal vinde for at få vores mesterskab. Vi skal vinde den, hvis vi selv vil afgøre det. Vi går og håber på, at Nordsjælland taber. Og vi også taber, så har vi også stadig vundet. Vi skal bare have det samme som Nordsjælland som minimum. Så lad os krydse fingre på, at vi selv afgør det nu mod Brøndby. Det er forfærdeligt, det her. Det er simpelthen forfærdeligt. Hvis vi skal miste hele på gulvet nu. Kom så, drenge. Vi tager de seneste scoringer herover. Det kan man ikke. Seneste scoringer. Sådan, så kan vi følge med i kampen her til højre. Som der står 0-0 lige nu, stadigvæk. Okay, faktisk godt nøjes. De vandt ikke den sidste. Det vil sige, vi er stadig 2 point foran. Vi kan faktisk nøjes med udgjort. Sådan ser det ud lige nu. Okay, lad os prøve at lægge den ind over. Den kommer der. Kom der foran væk. Tipling. Tæt på. Vi får et frispark. Heldigvis. Det er godt nok været en meget rigtig sæson for FCK. De ligger allersidst i vores mesterskabsgruppe. Det er godt nok skidt. Hvad er det ud til Andino? Nej, det går helt galt. Nu går det helt galt. Stankovic. Mekora, sådan. Bare tyr den væk. Jeg ved ikke, hvad der sker på det hold lige nu. Boyskar. Og man kan vinde. Så mange kampe på en sæson, og så går det bare lige pludselig galt. Jeg har ikke lavet noget om. Sådan der med Kura. Kæft, mand. Det her, det er altså. Sådan. Hvad er de her kommet ud af? Nordsjælland foran. De må ikke tabe den der. Nu er vi af point med dem. Boyskar. Mikkel Jørgensen. Tæt på. Godt. 0-0. Vi ligger stadig nummer 1. Vi kan nøjes med uafgjort. Men der skal godt nok ske noget. Kom nu. Vi kan nøjes med uafgjort. Nej. Tipling. Eckhardt. Kaldesø. Skyder. Rammer også stolpen. Madsen. Hvad sker der? De kan slet ikke koncentrere sig lige nu. Det er så godt nok skidt. Det er så skidt. Kom nu. Bare et mål. Jeg vil gøre alt for et mål. Bare et mål. Et mål. Vær kreativ. Carl Eiting. Kantorsen. Gå ind i stedet for Milo. Nej, det gør han ikke. Vi holder på den indtil videre.
Kosser, Kjær, Gylle, Gudmundsson, Thorsen, spænd ud, der, godt, Andino, læg den ind over. Nej, hvor er det vigtigt. Nu skal vi bare holde den. Vi kan nøjes med udgjort, vi kan nøjes med udgjort. Kom så. Vi kan nøjes med udgjort. Godt, vi skifter ud. Frine, derned. Den er Frine punkt ned i midterforsvaret. Dalsgaard ud på højre kant. Eller højre bak. Bare defensiv, defensiv, defensiv nu. Nu kan vi defensiv. 2-0 til Nordsjælland. De gør, hvad de skal. Vinder 2-0 over Midtjylland, som det ser ud lige nu. Og jeg tror, vores mesterskab, det er lige ved at være der. Det er det. 2-2. Mellem Midtjylland og Nordsjælland. Der. Kom nu. Nej, ikke nu. Der er et mesterskab. Et mesterskab og direkte kvalifikation til Champions League gruppespillet. Hvor er det vigtigt. Sådan en lang sæson. Det var lige ved at gå galt sidst da. Det må jeg sige. Der var jeg godt nok lige ved at være bange. Vinder Superligaen. For anden gang i historien. Eller første gang? Nej, nej, det er anden gang. Anden gang. 21-22, det var sidste gang, vi gjorde det. Det var fint nok. Ikoniske jordpladsrund indskrevet i Viborgs historie. Jeg er et ikon i klubben nu. Det var fantastisk. Puh, ja. Det var en hård sæson. Med et mesterskab. Og ikke mindst direkte kreation til Champions League gruppespillet. Det er det bedste af det hele. Selvfølgelig mesterskab er også rigtig godt, men direkte kvalifikation, det er jo fantastisk. Bedste 11. Altså det bedste 11, der har været, siden jeg har været her. Hvor jeg startede klubben. Ingemar Jonsson er stadig den bedste målmand. Alisson Augusto og Svenster Bak. Stankovic, Stresovic er inde. Kær inde. Så har vi selvfølgelig Kassi, der spiller i fransk fodbold nu. Emil Schiele, der spiller i belgisk fodbold. Mikkel Jørgensen, ham har vi nu. Boskart og Tobias Beck og Tominello er stadig den bedste angriber, vi har haft, mens jeg har været i klubben. Det er jo fornuftigt. Boxhall, som udskifter, han spiller i Ilves i Finland. Alexander Fischer, han er U19-træner. Røgkær, spiller AIK. Forinde Eiting har vi, og Gyllik har vi også. Godt. Priser. Bedste spiller. Eller årets spiller i fansene. Det er Tobias Beck. Årets mål, Karin Eiting. Årets køb, Gyllik. Eller hvad må man sige. Årets unge spiller, Tobias Beck. Topscoren bliver Gyllik. Fornuftig. Planer for næste sæson. Vi skal selvfølgelig genvinde. Det er det, der er målet. Genvind. Det var sæsonen for nu. Vi vandt og kommer til at slikke gruppespillet. Næste sæson, det er vigtigt. Se med i næste afsnit, hvor vi starter op med en ny sæson. Nye transfers. Og de første kampe i sæsonen. Tusind tak, fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej.